I dag skal vi se på en simpel opstilling, som består af en kondensator og en modstand. Kondensatoren, som vi skal arbejde med, det er den her. Det er en kondensator på 1 mikrofarad. Og de modstande, vi skal arbejde med, de er på henholdsvis 1 kilo ohm og 0,5 kilo ohm. Og vi skal mest arbejde med modstanden på 1 kilo ohm. Og når vi gør det, så har vi en tidskonstant tau, der er lig med 1 mikrofarad gange 1 kilo ohm. Og det giver 1 millisekund. Så det er altså vores udgangspunkt. Det første, vi skal prøve, det er at måle spændingen over kondensatoren, når vi lader kondensatoren op og når vi lader den af. Og det vi gør, det er, at vi tager vores tonegenerator og forbinder til opstillingen, der består af kondensatoren i serie med en modstand. Det gør vi sådan her. Så den røde ledning er plus fra tonegeneratoren, den sorte ledning er minus, og tonegeneratoren er indstillet på at levere et firkantet signal, der har en spændingsvariation på 6 volt fra top til bund. Så det er altså skiftevis 0 volt og 6 volt. Nu tager vi så vores probe til oscilloskopet og forbinder direkte hen over kondensatoren, så nu måler oscilloskopet direkte kondensatorspændingen ved C. Og oscilloskopet er indstillet således, at vi i den, som det øverste signal, der ser vi direkte firkantsignalet fra tonegeneratoren, så det er skaleret sådan, så vi kan have det på skærmen, og så vi kan se, hvornår er det, der indtræffer en begivenhed. Og det, der sker, når tonegeneratoren skifter fra 0 volt til, op til 6 volt, det svarer altså helt præcist til, at vi i vores kredsløb, vi tegner på tavlen, tilslutter en kontakt, hvor vi tilslutter en spændingsforsyning. Og tilsvarende på et senere tidspunkt, der vil vi få tonegeneratoren til at skifte fra 6 volt til 0 volt, og det svarer til, at vi åbner kontakten på vores kredsløb på tavlen. Og det vi ser her, det er direkte, at når vi tilslutter kontakten, så begynder der at ske noget med kondensatorspændingen. Den har været 0 indtil nu. Her fra det her punkt, der vokser kondensatorspændingen op, og vi kan se, at den vokser op, indtil den stabiliserer sig og lægger sig på et konstant niveau. Og hvis vi udnytter oscilloskopets tern og flytter signalet her, således at 0 volt ligger sammenfaldende med en af ternene, vi kan se den her, så kan vi se, at signalet når lige akkurat at stige 3 terner op, inden det stabiliserer sig. Vi har 2 volt per tern, så det er altså i alt 6 volt, som kondensatorspændingen vokser op. Inden vi piller i kontakten, har vi en stabil situation. Det er en steady state. Når der er gået tilpas lang tid efter vi tilsluttede kontakten, så har vi en ny stabil situation, altså igen en steady state. Og indimellem, der har vi så transientsignalet, som er det vi har beskrevet ved en eksponentiel funktion, da vi arbejdede med opgaven på tavlen. Vi har indstillet oscilloskopet på den måde, at vi har 1 millisekund per tern, og vi husker at tau var 1 millisekund. Og vi kan faktisk se, at hvis vi har klokken 0 hernede, hvor vi tilslutter de 6 volt, så kan vi se, at kondensatorspændingen når at stige faktisk 2 hele tern ud af de 3, den sammenlagt skal stige i løbet af en tau. Og det passer med, at vi siger, at når der er gået en tau, så har vi tilbagelagt 2/3 af den vejstrækning, vi skal tilbagelægge. Vi skal herfra og herop i alt 3 tern efter en tau, har vi tilbagelagt de 2. Efter yderligere en tau kan vi se, at nu har vi tilbagelagt 2/3 af den næste tern, og har altså 1/3 tern tilbage, når vi kommer hen til det her punkt, der svarer til 2 tau. Ved 3 tau, der er vi meget tæt på at være i mål, og vi har tilnærmelsesvis en flad kurve, sådan som vi også kender det fra de skitser, vi har tegnet på tavlen. Ser vi tilsvarende på forløbet, når kondensatoren skal lades af, det sker lidt senere, og det sker helt automatisk, fordi tonegeneratoren leverer et firkantet signal, så det sker altså på det her tidspunkt. Ja, så ser vi, at kondensatorspændingen er stabil, før afladningsforløbet begynder. Den bliver også stabil, efter der er gået en rum tid, efter vi har skiftet værdi. Igen, vi har steady state her, vi har steady state her. Her har vi transitionsområdet. Igen kan vi se, at vi skal tilbagelægge 3 tern. Vi skal herfra og 1, 2, 3 tern ned. Når der er gået 1 millisekund, svarende til 1 tern på tidsaksen,
så har vi tilbagelagt 2/3 af vejen. Vi kan se, at vi er kommet 2 terninger ned, og vi mangler at komme en sidste tern ned. Så her ser vi altså direkte de op- og afladningsforløb, vi har lært om på tavlen. Nu prøver jeg at ændre kredsløbet en lille smule, således at vores måleprobe ikke sidder og måler kondensatorspændingen, men i stedet måler spændingen over modstanden. Når jeg måler spændingen over modstanden, så svarer det indirekte til, at jeg måler strømmen igennem kondensatoren. Husk, at kondensatoren og modstanden sidder i serie. For modstanden der gælder der, at strøm og spænding er proportionale. Så når jeg måler spændingen over modstanden, så måler jeg altså også indirekte strømmen igennem modstanden og dermed strømmen igennem kondensatoren. Og fordi vi har valgt en pæn værdi, nemlig 1 kilo ohm, så er det nemt at beregne. Så svarer 1 milliampere jo direkte, eller så måler så svarer 1 volt målt direkte til 1 milliampere i strøm. Og hvis vi lige rykker vores kurve lidt pænt hen igen, så ser vi her, der er det altså vores afladningsforløb, vi kigger på. Og vi kan se, at inden afladningsforløbet begynder, der har vi en konstant værdi for strømmen. Det er den konstante værdi 0. Vi er jo i steady state, så kondensatoren svarer til en afbrydelse. Det gør den også herude, hvor vi også har den konstante strøm 0. Indimellem har vi så transientforløbet. Og vi kan se, at i modsætning til kondensatorspændingen, så kan strømmen, den kan sagtens springe. Og det gør den. Den springer herfra fra 0 mA og herned til minus 6 mA. Altså vi måler minus 6 volt, men som jeg sagde før på grund af modstanden, så svarer det altså til minus 6 mA. Og så får vi ellers en eksponentielt aftagende funktion, der når vi har tilbagelagt en tau, så har vi tilbagelagt 2/3 af den vejstrækning, vi skal tilbagelægge. Vi begynder i minus 6, vi skal hen til 0, så når vi har gået en tau, så er vi gået fra minus 6 til minus 2, og vi har altså nu 1/3 af vejstrækningen tilbage. Efter yderligere en tau, der har vi 1/3 af tern tilbage, og når vi har gået 3 tau, så er vi næsten i steady state igen. Vi kan se, at der er ikke meget kondensatorstrøm tilbage. Og tilsvarende kan vi selvfølgelig se på forløbet, når vi lader kondensatoren op, og vi justerer lige skærmen, således at vi flytter nulpunktet herned. Fordi nu sker der det, når vi lader op, ja, så får vi en positiv strøm igennem kondensatoren. Strømmen springer fra 0 op til plus 6 mA, og så får vi den eksponentielt aftagende funktion, der igen har tilbagelagt 2/3 af vejstrækningen, når der er gået en tau. Får jeg nu lyst til at skifte størrelsen på modstanden, ja, så vil jeg direkte kunne se, at det får en indflydelse på op- og afladningsforløbet. Så hvis vi vender tilbage til situationen, hvor vi måler på spændingen over kondensatoren, så ser vi altså først det forløb, vi kender, hvor vi lader op og lader af. Og lad os nu tydeligt prøve at lægge mærke til kurveformen, hvordan at den ser ud. Der går altså cirka 3 tern på den vandrette akse, før vi kommer tilbage til en steady state situation. Nu har vi skiftet modstand, således at modstandsværdien den er nu det halve af, hvad den var før. Nu er den altså ikke længere en kilo ohm, nu er den kun 500 ohm. Og det vil sige, at tau har fået den halve værdi. Nu er tau altså ikke længere 1 millisekund, men 0,5 millisekund. Og vi ser, at opladningsforløbet her er blevet langt stejlere,
Og vi kan se, at allerede når der er gået en halv tern på den vandrette akse, så har vi tilbagelagt 2/3 af vejstrækningen. Så er vi kommet 2 tern op og mangler kun den sidste tern. Så vi har altså 1/3 tern tilbage, når der er gået 1 millisekund, og vi er i mål, når der er gået cirka 1,5 millisekund.